det her, vi skal være. I kan bare lige smide jeres ting. Det kan du da ikke bare gøre. Altså, hvad græder du nu over? Hvad? Det var jo ikke med vilje, Emil. Du kan bare bygge et nyt. Men du ødelagde det. Det blev så flot. Ja. Men du kan lade være med at sidde der på gulvet så. Ikke? Hey. Hvad? Hvad er det, der foregår? Hvorfor blander du dig? Hvad? Hvorfor ødelægger du hans korthus? Hvorfor jeg ødelagde hans korthus? Det var jo ikke med vilje, at jeg ødelagde hans korthus. Du kan sgu da se dig for. Jeg kan se mig for. Du ved sgu da, hvor ked han bliver. Det gider du at slappe lidt af, helt ærligt. Du ligger bare der og laver ikke en skid. Ikke? Nej, for jeg har ikke kørt hele vejen, vel? Nej. Nej, det har jeg ikke. Det har du. Nej, det har du jo gjort, ikke også? Du har gjort, ja. Men jeg går og laver. Med tingene. Du kan simpelthen ikke være det bekendt. Du kan ikke være det bekendt. Hold op. Det er hele tiden Det er mig. prøv. Det er hele tiden mig. Evig eneste gang, vi skal have et eller andet. Så stresser du, Nej. og du lader det gå ud over alle andre. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Vi skulle hygge os. Du ligger der bare ned. Jeg lægger mig ned, fordi jeg har kørt hele vejen. Det er mig, der skal sidde og pakke alting ud. Oven alt og alle børnenes ting. Det skal nok gå. Hvor er børnene? Ask! Ask! Jeg tror, det er gået. Ask! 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 Ask, kom lige! Kom lige, vi er ikke sure! Var det min skyld? Nå, det var ikke din skyld, okay? Okay. Jeg tror ikke, jeg var... Emil, lad os prøve at få bygget det her korthus op igen. Okay, så.